bordet ligger der en gammel bibel, ser det ud til. Men vi er jo på Musikmuseet, så i virkeligheden er det et musikinstrument. Ja, det viser sig, at der ligger en lille orgel inde i bogen. Og det ligger delene, som skal samles. Og vi har her en del med tangenter på, og så er der en lille orgelpibe inde bagved. Nedenunder hver tangent ligger der simpelthen en orgelpibe. Og herinde under er der sådan en lille smule mekanik, men det er meget, meget simpelt. At der er en ventil, der lukker op, hver gang man trykker på tangenten. Så skal vi samle alle delene. Der er 4 dele. Og så skal der også komme noget luft. Og det kommer gennem de her små stykker kanal. Og så viser det sig, at bogbenet, det er ikke alene bogben, det er også bælge, som leverer luft til orglet. Nu skal det lige sætte rigtigt sammen. Og så er der en vægt på hver bælg, fordi den skal sørge for, at der er et helt præcist lufttryk, når man spiller på instrumentet. Så er det klar til at spille.